Hej YouTube. Vi spiller lige med Claus. Han har lige pauset opkaldet. Jeg ved ikke, hvor han er. Jeg prøver lige at spørge ham. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke lige skrive noget lige nu. Så nu er jeg her igen. Jamen, jeg er gået i gang med film. Okay. Okay, jeg tror, er det ikke dig, der hedder William Madsen? Jo. Okay. Hvor skal vi hen? Hvad skal vi til? Okay. Jeg skruer lige ned for min fjernsyn. Okay. Det går helt ned. Så. Det er mig, der er serveren. Det er mig, jeg er Mads P123. Ja, det er ham der. Det er ham, William Madsen. Det er ikke ham, det er en Ronaldo. Det er en af der er henne. Okay, hvis I går i PvP, det har vi selv lavet. Jeg tager lige bare til. Sådan at jeg lige fint. Undskyld, jeg kommer til at nakke dig. Hvor der er mange, der ringer. Det gør jeg. Kom lige i spawn. Okay. Det her, det er også. Jeg skal lige have fly fra. Ja, han er der. Det her, det er spawn. Det har vi selv helt lavet, så. Det kan ikke engang mere. Selv lavet. Rasmus, jeg filmer lige. Det har taget lang tid, altså. Hvad fanden laver du op i luften? Hvad var der? Jeg er ungerne på den. PvP der er mange gange, der PvP'er. Og jeg kan godt lige læse reglerne op for jer, så der er en spammers. CCE-PT, og der er plugins på det hele. Der kan være 30 på serveren, cirka. 30, ja. Og der er 12 på serveren nu. Jamen altså, de sidste video, der fik de reglerne læst op. Okay, men jeg kan lige se, hvem der er mod. Ja, er det ikke her? Nå jo. Mod, det er MIKLT03, han er mod. Og Peter, PTERVJ, han er OP. Og det bliver jeg. Og det bliver ham der også, hvis jeg snakker med nu. Ej, nu efter lige nu, hvad det er, jeg Og FCB Magnus, han får CO owner snart. Ej, det tror jeg ikke, han får. Men til nu er det en, der skriver, hvor jeg bliver game. Bare stå nej, band. Kig. Ej, så under vi ikke mod dem hele tiden. Ej, vi er ikke onde, eller William er ikke onde. Han er ikke onde. Det er kun Mads. Forskel skal også stå i band all. Nej, det kan jeg ikke. Prøv at se. Nej, men så ikke dig. Nej, du bruger fraps? Ja. Nej, har du fået shit til vi? Hvad? Skal vi gå i Warp PvP og filme der? Så kan vi se, hvordan den ser ud. Nej, fordi I var på P, så vi har lige fået opdateret serveren. Bare giv mig et kick. Wow. Hvor er du henne? Kig. 1. RONLDO. Og han skal dø, ham der, mand. ikke SP. Jeg skal lige. Fik ham. Fordi jeg dræbte lige en, der prøvede på at dræbe dig. Jeg sidder og laver en YouTube-video med en. Nej, men jeg kan jo spille en masse andre spil. Jeg skal have det fucking svært der nu. Prøv at gå i mob arena. Der har vi været. Hey, skal vi lave en let's play på serveren?
Det kan vi godt. Hvor vi spiller, hvad det hedder, survival. Ja, survival. Der skulle da bedrock. Eller kan man smadre her? Nej, plads. Nej, jeg tror det er claimet, William Madsen. Frederik. Væk. Hvad fuck kalder det? Var ham, der jeg dræbte. Jeg tog alt hans armor. Hvor kan han et godt sværd på det at se? Okay, det er det gudesværd, de har. Må jeg lige? Jeg prøver det lige. Jeg skal lige have plads til det. Jeg kaster bare lige det her væk. Og må jeg beholde det? Yes. Hvorfor laver du ikke bare selv gudsværd? Det kan jeg ikke. Jeg har gat med lige nu. GM. Ej, ja. Nå, det er det. Hvordan fanden er jeg blevet det? Det har jeg slet ikke lagt mærke til. Lol. Hvis du selv skal have en show, så synes jeg, I skal hoste den fra Ultrahosting eller Fragnet. Fragnet, der kan få bucket og alting. Og på Ultrahosting kan du også få sådan noget. Det må jeg gerne skrive i beskrivelsen. Hvor meget kan din... Og hvor uploader den her i, eller sådan noget. Hvor meget har vi optaget den cirka? Altså, hvor lang tid videoen har været? Ja. Det ved jeg ikke nu. Vi skal snart til at stoppe, og jeg kan kun filme 15 minutter ad gangen. Hvorfor? Jo. Vi viser lige Warp Mob Arena, og så slutter vi af. Okay. Det er snart byt. Skal jeg ikke spille nu? Vi kan lige hurtigt tage alt det XP her, så lige lagt lidt. Oh, fuck, der er meget XP, man. Har du set det? Det var mobberene. Et mærkeligt sted er der herinde, kan man cirka enchant herinde et sted. Okay. Der er en, der til ærm. Er du klar? Du nakker ham her ind i Ronaldo, ikke? Han er tilbage. Så Jeg kan ikke nakke ham. Jeg kan ikke nakke ham. Jo, nu kan jeg. Lille homo. Han er død. Nej, han gik ud. her er der en enchant. Okay. Ja, vi er nok lidt underspillere. Nå, YouTube, det var lige den her video. Sig farvel. Farvel, YouTube.